Jeg blev faktisk originalt spurgt, om jeg ikke vil lave et oplæg omkring, hvordan man vækster igennem paid social, igennem en datadrevet tilgang. Det jeg kommer til, det er at hijack 40 minutter af jeres formiddag, 40 minutter af det her oplæg på at snakke omkring vores e-commerce framework i Fabo, det som har skabt succesen bag alle vores e-commerce cases, som så efterfølgende bliver sat i kontekst med The Sneaker Store, der er vækstet 100% 2 år i streg. Det er en tendens, der foregår opad også her i 24, hvor vi blandt andet har åbnet et nyt marked med Edition. Magnus, der kommer til at snakke senere, nemlig i Sverige. Jeg kommer til at bruge 5 minutter, de resterende 5 minutter på at snakke omkring, hvordan I gør alt det tekniske. Det er vigtigt at styre på. Men grunden til, at jeg ikke kommer til at bruge mere end 5 minutter, er, fordi jeg simpelthen ikke tror på, at det er den del, der kommer jer herinde til at tjene jer flere penge. Det jeg til gengæld virkelig tror, der kommer til at gøre en forskel, det der kommer til at turbocharge jeres paid social setup, og kommer til at gøre, at I kan tjene flere penge, jeg tænker i hvert fald, at det er derfor, jeg har i dag, det er, at I forstår det, vi kalder MAS-frameworket. Hvilket helt basalt set er målgruppen, deres købsmotiver, deres pain points, deres behov, deres ønsker, så I kan skræddersy jeres kreativer, så de rent faktisk resonerer med jeres forbrugere, og de ikke bare tænker endnu en annonce. At I forstår awareness-stadier, altså I forstår, hvordan I skal kommunikere til folk, om de kender jer, eller om de ikke kender jer. Og typisk så er udfordringen at kommunikere til folk, der ikke kender en, og skalere på det profitabelt. Og sidst men ikke mindst forstå sofistikering af markedet, altså hvor moden er mit marked, og hvad for nogle USP'er skal jeg bruge, så de rent faktisk resonerer med folk. Og det kan godt være, at det ikke giver mening lige nu det her, men det er det, I kommer til at lære, når I går herfra i dag. Hvis I kan lære det, hvis I slår lyttelapperne ud, der kommer sådan en cross-examination her i slutningen af oplægget, så hvis I ikke følger efter, så bliver I straffet for det. Men så kan I langsigtet sænke jeres CPA, I kan skalere med front-end profitabilitet. Jeg tænker ikke, hvis der er nogen, der er e-commerce herinde, der kan bruge en teoretisk livstidsværdi over 5 år til noget, hvis din CPA er højt, og når du skal bruge pengene til at videreudvikle forretningen allerede i næste måned. Du kan bygge brand i fin balance med, at du samtidig er kommerciel og skaber salg nu og her, og som vi alle sammen gerne vil, få mere ud af adspend og der eskalere. Men før vi hopper ud i det, så vil jeg lige give en kort intro til, hvem jeg er, hvem er Fabo. Mit navn er Frederik Vind, jeg er co-founder af Fabo, som er et e-commerce specialiseret bureau. Vi hjælper folk med speciel strategi, udarbejde en skalerbar strategi, hvor skal vi bruge vores ressourcer henne, paid social, paid search og influencer marketing. Vores metoder stammer blandt andet fra Conte, som er gået fra 2,5 millioner til 32,5 millioner, siden vi startede samarbejdet den 1. januar, med over 8 millioner på bunden. Bare IC, som vi vækstede 50% med et halveret spend. Vennerby, som vi vækstede 90% på 5 måneder. Og selvfølgelig Sneaker Store, som vi kommer til at snakke omkring i dag, som blandt andet har vundet TikTok officiel case studie E-Entrepreneur of the Year, top 20 bedste e-handels case i dansk erhverv. Og nogle af de andre, måske kan I genkende nogle af de her brands, Garins, Neglefeber osv. Den problemstilling, som vi kommer til at tage udgangspunkt i, og det, som I kan løse, når I går herfra, det er, og det er i hvert fald det, som folk tit kommer til mig med, det er at sige, jeg kan simpelthen ikke skalere. Hver gang jeg skalerer, så stiger CAC, og så gør jeg ligesom status quo igen. Jeg kan ikke, altså når jeg prøver at skalere spænd, så bliver det uprofitabelt. Så hvordan kan vi bryde den her plateau og skalere, uden at vores CAC stiger, altså Customer Acquisition Cost? Det er præcis det, vi kommer til at snakke om i dag. Og det hele, jamen det starter ved marketing og branding-teorien bag vores mest succesfulde e-commerce cases. God marketing, god branding, det handler i sin essens om at skabe 2 ting. De 2 ting, det er mental tilgængelighed, altså vi skal skabe awareness, vi skal være nemme at huske, vi skal kommunikere til folk, før købsbehovet består. Og så skal vi være købstilgængelige, så det vil sige, at vi skal være tilgængelige, når købsbehovet rent faktisk opstår. Kommenteringsvenlig hjemmeside, godt offer, typisk performance marketing indsatser. Vi har her fysisk tilstedeværelse, hvis det giver mening. Den vigtigste del af de 2, det er at skabe mental tilgængelighed. Og det betyder helt lavpraktisk, at hvis nu jeg har haft lidt mere hår på hovedet, så kunne det være, at jeg skulle sætte hår i dag. Og det brand, der har markedsført sig bedst til mig, det kunne være ID her, Vox, whatever. Det er dem, der har skabt mental tilgængelighed. Så det er ligesom den her interne Google-søgning, vi laver, når vi siger, jeg har et problem, hvordan kan jeg løse det? Og så kan I selv tænke jer til, hvordan det kunne gøre i praksis i jeres forretning. Så hvordan skaber vi mental tilgængelighed og bliver nemmere at huske, når købsbehovet opstår? Jamen helt lavpraktisk, så skaber vi mental tilgængelighed ved at kommunikere til folk længere op i funnel, altså ikke kommunikere tilbud som det første. Uddanne dem i, hvad der er sejt, hvad der virker, hvor de skal købe, før at de får et købsbehov, og de får et problem. En måde du kan, og det er jo sådan lidt groft det her, men en måde du kan afgøre, hvorvidt du har, eller dit brand skaber mental tilgængelighed, det er at spørge, har dit brand effekt, når forbrugerne ser et organisk kreativ fra din Instagram eller din TikTok, når de ser en paid annonce, har det så en effekt? Er det noget, der faktisk resonerer med forbrugeren? Er det noget, der løser deres pain? Er det noget, der resonerer med, hvem de gerne vil være? Og er det genkendeligt og unikt, sådan at når jeg så 2 måneder efter, jeg har fået det her behov, laver en Google-søgning, kan jeg så faktisk differentiere dit produkt fra konkurrentens. I det her tilfælde, i dag, der kommer vi til at snakke om The Sneaker Store, og det er jo lidt en udfordring, fordi unikt produkt, homogene produkter, hænger ikke rigtig sammen. Men det har vi alligevel fundet en løsning på, og det kommer vi selvfølgelig til at snakke om i dag. Et pragteksemplar på nogen, der har nailet det her, kunne være Just Do It fra Nike.
Det er jo deres slogan, som symboliserer det her med at tør springe ud i det, tør tage en chance, drømme stort. Og det er i hvert fald noget, hvis man er sportsudøver, professionel sportsudøver, man køber ind i. Det er jo ikke fordi, at Nike-sko er bedre end Pumas, men du køber ind i den her vindermentalitet. Det er det, du gerne vil være en del af. Det er ikke nødvendigvis at købe en Nike-sneaker. Så det skal være nemt at købe, det skal være nemt at huske, men først og fremmest så skal dit produkt og dit brand være noget, vi har lyst til at købe ind i. Og det gør vi altså ikke ved at pushe tilbud hele tiden. The most important search engine is the one in your mind. Og ja, det er jo lidt det tilbage til der med, at den vigtigste søgemaskine er ikke Google, det er ikke TikTok, det er ikke Facebook, det er den, der sidder heroppe, når vi får et problem. Hvad er det første brand, vi tænker på så? De 3-4 første brands, vi tænker på, det er typisk også dem, der ender med at få en kommentering. Hvis jeg siger jakkesæt, og nu er I velkommen til at snakke, hvad tænker folk så på? I kan også lade være. Hugo Boss, det kunne være Armani, det kunne være noget helt tredje. Det første, I tænker på, når I tænker på det her, I får et problem, I skal ud og købe et jakkesæt, I skal se godt ud til et bryllup. Hvad er det første brand, I tænker på? De har skabt mental tilgængelighed hos jer. Det kunne være retailer og tøjbrands. Kvindetøj. Zalando. Boost. Det kunne være noget helt tredje. Retailer eksklusiv sneakers, den gider jeg ikke spørge om. Jeg håber, I tænker på det her lige nu. Så når I sidder som webshop-ejer og e-commerce manager og tænker, er det performance, jeg skal investere i, eller er det performance marketing, så er spørgsmålet ikke, at det skal være enten eller, men at de to ting spiller sammen i at skabe konverteringer nu og her, og bygge en bæredygtig forretning, der kan vækste over sigt. 90-10-reglen siger, at 10% er markedet for at købe lige nu, og de resterende 90% ikke er markedet for at købe lige nu. Problemet er bare, at langt størstedelen af de e-commerce, vi snakker med, og måske også jer selv, hvis I lige prøver at være lidt kritiske, de snakker kun til dem her. Altså dem, der er klar til at købe lige nu. Problemet er bare, at dem, der er klar til at købe lige nu, de har allerede 3-4 brands i mente, som de overvejer at købe fra. Så tænker jeg ikke, de køber fra jer, bare fordi I har et godt tilbud. De skal lige kende jer først, de skal lige forstå, hvad for en værdi I bringer, før at de gider købe af jeres tilbud. Typisk, så går det sådan noget. Branding, det bærer performance på performance marketing. Det er også det, der gør, at folk de søger på os. Igen, vi har et problem. Hvad er det første, de tænker på? Det er typisk det, de vil søge på Google. Og det er det, der gør, at vi har en lav CPC, bedre kommenteringsrate osv. Binder Fields-modellen, jeg tænker ikke, nogen kender den, men helt lavpraktisk, så viser den egentlig bare den hvide streg. Hvad sker der, når vi investerer i branding, og hvordan påvirker det vores kortsigtede salgsaktiveringer? Hvis I er gode til at skabe brand, så sælger I mere, når I kører kortsigtede salgsaktiveringer. På en Black Friday, hvis der er rigtig mange, der synes, det I laver er nice, men som synes, det måske er lige dyrt nok, og I så laver en kortsigtet salgsaktivering, der kunne være et tilbud, så sælger I 2, 4, 5, 10 gange så meget, som hvis I bare kører tilbud hele tiden. Så for lige at tage det tilbage, det skal heller ikke blive alt for teoretisk og sådan nogle ting, og så koble det op på hinanden. Mental tilgængelighed og købstilgængelighed kan kobles op på to ting. Mental tilgængelighed er typisk de brandede initiativer, det er typisk vores awareness-arbejde, det er typisk det, vi laver, når vi poster organisk på sociale medier. Normalt, når der står sponsoreret nede i venstre hjørne, så diskvalificerer du faktisk allerede nogle mennesker i at sige, om det her det er et brand, jeg gider arbejde sammen med eller ej, medmindre de kreative virkelig er fedt. Og købstilgængelighed, det er typisk performance marketing. Det er det, som 99% af alle danskere, de sværger til, fordi de ser godt ud inde i ads manageren, lige indtil de ikke kan skalere længere. Og det er godt offer, kroarbejde osv. Og det er jo fint nok, alt det her med mental tilgængelighed og sådan ting, men hvordan kan jeg, Frederik, føre det ud i praksis? Det kan du gøre ved at starte med at definere din ICP. ICP det står for Ideal Customer Profile. Hvis vi ikke kan konkretisere og fastlægge, hvad deres behov er, hvad målgruppen ønsker, hvad deres desires er, så bliver vores markedsføring noget gætværk. Og så kan vi ikke rigtig, altså vores markedsføring, det bliver tilfældigt, om det kommer til at gå viralt, det bliver tilfældigt, om det kommer til at få konverteringer, hvis vi ikke kan fastlægge det. Hvis vi til gengæld kan fastlægge det, så kan vi skræddersy vores marketingindsats til at være top of mind, tale til deres pains, deres behov, og i sidste ende ramme dem med et offer, der rent faktisk resonerer med, hvad de gerne vil have. Jeg ser også tit folk pushe nogle offers, som er ligegyldige. Og det kommer jeg også til at se et eksempel på i dag med Sneakerstore. Og så sidder folk nok også og tænker, at jeg har masser af kunder igennem Bixen. Jeg ved jo præcis, hvad mine kunder de gerne vil have. Jeg har jo snakket med dem. Jeg har jo gjort alt muligt. Typisk, når vi kommer ind, så har brandarbejderen altid sin egen opfattelse af, hvad er vi for et brand. Lige indtil man begynder at lave research, og så faktisk finde ud af, de steder, hvor vores kundepersoner taler frit omkring de pains, eller de ting, de har i mente, de problemer, de gerne vil løse, så kan vi faktisk finde ud af at skræddersy vores kreative. Det kan du finde på Reddit. Du kan finde det i kommentarfeltet. Kommentarfeltet er faktisk også typisk et rigtig undervurderet værktøj i paid social. Hvis du får bedre kommentarer, så er det fordi, dit content er engaging. Det giver lavere priser på 1000 visninger, og det gør, at folk de synes, dit brand er nice. Du kan gøre det på YouTube, interessegrupper. Det vigtigste er bare, at du researcher det, og du rent faktisk finder ud af det, for det fastlagt. Fordi hvis du ikke gør det, så kommer det til at være gætværk, og en pain, den er ikke ægte. Du kan ikke opdægte en. Du kan ikke opdægte en pain. Du kan ikke opdægte et problem og så sige, det er et problem, fordi det vil jeg gerne have, fordi jeg ikke gider lave min research. Pain drives action. The pain of losing something is twice as big as the pleasure of gaining something. For Sneakerstore,
der er det typisk sådan noget med, at jeg er svært ved at få fat i de rigtige sneakers, så jeg ved ikke, om de er ægte, når jeg så endelig finder dem. Og så vil jeg også gerne være sikker på, at når jeg så endelig køber nogen, så vil jeg faktisk også gerne være sikker på, at jeg er med på moden, så jeg ikke spilder 3.000 kroner på at købe et andet, som ser kikset ud. Det du gør efter, du har defineret din SP, det er at definere din kreative vinkel, og det er vigtigt, at de her to ting de bliver gjort i en kronologisk rækkefølge, fordi hvis du begynder at lave kreativ, før du har gjort det, så bliver det noget gætværk. Og du kan selvfølgelig godt teste dig frem, og det skal man jo gøre uagtet, men det skal du gøre efter, så du bruger den research, du har lavet, til at udarbejde kreativer, der resonerer med din målgruppe. Formålet med god branding, god markedsføring, det er at tilpasse vores kreativer efter deres specifikke ønsker, og gøre det nemt for dem at afkode vores budskab. Mark Richardson siger, codify the shit out of it. Kan forbrugeren ikke forstå, hvad du gerne vil kommunikere, hvad for en person er det målrettet inden for de første 2 sekunder, så mister du deres opmærksomhed. Typisk, når man ser et kreativ, og det er sådan en god rule of thumb, når man skal skrive copy, så ser de først de kreative, de scanner først de kreative, det er research på det her. Hvis det fanger deres interesse, så læser de din overskrift, og jeg tænker, okay, fuck nogle fede sneakers, jeg kan også shoppe dem, og de er jo eksklusive, de er jo ikke nogen, der er populære alle steder, og desuden så læser jeg altså copy til sidst her. Og hvad tænker du, hvad kan jeg bruge den her rule of thumb til? Hvis du kan besvare de spørgsmål, folk har i hovedet i en kronologisk rækkefølge, så føler brugeren sig forstået, og det gør, eller respekteret, og det gør typisk, at du vækker en interesse, en nysgerrighed i dem, fordi de føler sig respekteret, de føler sig forstået. Han forstår mit problem her. Og til sidst, fordi det er fint nok med alle de her ting, men hvis vi ikke kan lave det på en omkostningseffektiv måde, så har vi en uprofitabel forretning, og det ønsker vi selvfølgelig ikke. Det fører mig til gengæld videre til The Sneaker Store, case-studiet. Nok det, som kan sætte det her lidt i praksis, gøre så forståelsen den bliver fremmet en lille smule. Og den måde, vi kommer til at gøre det på, det er først at gå igennem, hvad for nogle udfordringer oplevede The Sneaker Store, så hvis I sidder med nogle af de samme, så kan I copy-paste de metoder, som vi har brugt til at løse det her, hvis jeres marked er sammenligneligt. Og så efterfølgende, så kommer vi igennem de løsninger, vi har til Sneaker Store. Yes. Den udfordring, som de står for i september 2022, da vi overtog casen, det var, at de ønskede at effektivisere og skalere deres marketingfunnel, da de følte, at den nuværende den var ineffektiv og ikke gav den røg i deres bundlinje og omsætning, som de ønskede. Og det første problem, det var, at de manglede en, der ligesom kunne gå ind og lave den her research og definere, hvor sofistikeret er vores marked, og bruge den learning til at sige, hvordan kan vi udarbejde kreativer, der kun resonerer med vores forbrugere, hvordan kan vi udarbejde et skalerbart offer, hvordan kan vi udarbejde god copy, osv. Og for at uddybe det, så kommer vi lige for en sidste gang, det røg ikke helt, men næsten en sidste gang, igennem et stykke teori, som er fra Breakthrough Advertising, der handler omkring, hvor sofistikeret ens marked er. Jeg tænker bare at snakke om det, det nytter ikke noget at vise jer den skabelon der, hvis I ikke har set den før. Men helt lavpraktisk, så går modellen ud på, at jo længere tid dit produkt har været i markedet, og jo flere produkter og udbyder lignende det, du prøver at sælge, som forbrugerne er blevet eksponeret overfor, jo mere sofistikeret og skeptisk vil man typisk være over for de logiske USP'er, vi kan kommunikere. Og det kommer der meget mere kontekst til lige om lidt. En måde, hvis du sidder derude og tænker, hvor sofistikeret er mit marked, så Frederik, det vil være at spørge dig selv, how many similar products have they, your market, been told about before? Hvis svaret er rigtig mange, så vil mange af de her logiske USP'er blive vag hurtigt, fordi de har hørt dem fra 1000 forskellige udbydere, så betyder det ikke noget længere. The Sneaker Store, de sælger resold sneakers. Det er et homogent produkt. Det placerer markedssofistikering på niveau 4. Og det skyldes, at man tidligere har lavet Instagram-sider, der sælger eksklusive sneakers, hvor brands såsom The Sneaker Store har lavet en forretning ud af at sælge samme produkt, bare med bedre handelsbetingelser og kvalitetssikring, hvilket mindsker skeptismen og øger trygheden for forbrugerne. Hertil er der kommet flere udbydere, webshops med samme claim, der sælger de her sneakers. Så vi skal give forbrugeren en årsag til, hvorfor Sneaker Store er det bedste sted at handle. Altså, de har en sofistikering på level 4. Vi skal oprette en bedre mekanisme eller en opgraderet version af den tidligere mekanisme, som var, at vi bare har de rigtige sneakers på lager. Så at lave den her research og definere, hvor sofistikeret er dit marked, det kan være altafgørende for, hvordan du skal vinkle din markedsføring og hvad for nogle USP'er du skal kommunikere. Lad mig prøve at give et eksempel. Det har Sneaker Store ikke tidligere gjort, og det betød, at de kommunikerede som om, inden for en mekanisme, der giver en logisk grund til, at de claim er opnåelige, det er at sige, min webshop sælger sneakers. Vi har de rigtige sneakers på lager med gode handelsbetingelser, ligesom alle andre har. Det claim er bare noget, som de har hørt 100 gange før fra 100 gange andre udbydere, så det har ikke rigtig nogen effekt. Det resulterede i, at deres copy var ringe. For eksempel så har jeg taget kreativ med her, og det her kreativ er meget til folk, som er aware omkring, at jeg skal have en specifik sneaker. Copyen hed før, New Balance 550 findes i farver til et hvert humør. Hvilken foretrækker du at finde ud af det her? Super vag copy i forhold til, hvad folk ønsker. Efter så hedder den, vi har Danmarks billigste Yeezy Slides. Skriv sommer i ordernoten og få accessories med for 200 kroner ekstra på vores regning. Kostpris på os 15 kroner. Opfattet værdi 200 kroner. The Sneaker Store har altid prismatch på sneakers, og 1 års returret leveret sneakers til, det er så 50.000 kunder nu. Gratis fragt og hurtig levering, og nu med gratis rationering.
Så på baggrund af den her research, på baggrund af at få fastlægge, hvor sofistikeret er det her marked, så kan vi faktisk tilrettelægge vores copy efter det, som betyder noget for vores kunder. Vi kan lave et offer ud fra det, som betyder noget for vores kunder. Bedre handelsbetingelser, bedre offer end de andre webshops, og bedste kilde af inspiration, så man kan blive en del af design, man kan blive en del af det community, som Sneakerstore skaber. Giver det mening? Klasse. Det resulterede også i, at deres offer var ringe, og at de brugte adspend på de forkerte produkter. Og det kommer med mere omkring lige om et øjeblik. Det fører mig videre til anden deludfordring, som var awareness-stadier, og udvikle og markedsføre annoncekoncepter, der appellerer til en større målgruppe, og deraf skalerer spændet. Fordi The Sneakerstores koncepter, det var det, vi så lige før, de henvendte sig kun til folk, der vidste, at jeg skal have New Balance. Hvis du ved, at du har New Balance, hvis der er nogen, der sidder herinde og arbejder med Google Ads, så vil du også vide, at produktspecifikke søgninger, som er høj intent, de er ret dyre, og det samme er gældende for Facebook. Men de henvendte sig kun til folk, som allerede vidste, at der var, jeg skal have den her sneaker, hvilket helt essentielt gør, at de henvender sig til folk, der er product aware og aware. Og det betyder, når du er product aware, du ved, at du skal have sko, du kender allerede forskellige retailers, du ved, at der er 3-4 brands, der allerede har formået at markedsføre til dig organisk og igennem paid ads, så du kender dem, du stoler på dem. Men det var først her, Sneakerstore begyndte at kommunikere til dem. Så det er her, kæden den hopper af. Så bliver de aware, og så ved man, okay, der er de her brands, jeg køber fra, jeg ved, jeg skal have den her sneaker. Jeg køber der, hvor der er det bedste pris og det bedste handelsbetingelser, fordi jeg har et homogent produkt. Problemet ved udelukkende at markedsføre til folk, der er aware, er, at du taler til folk, som allerede er i markedet efter det her produkt. Og de fleste mennesker, de søger ikke, det er vigtigt at sige det her, de søger ikke efter et specifikt produkt, men noget, som kan tilfredsstille deres behov. Eksempelvis for Sneakerstore, så er det at se nice ud, være med på trenden, blive en del af det her community, blive accepteret. Deres målgruppe er typisk 12-18, så de vil gerne være accepteret, når de går ned i skolegården, og så få nogle fede kommentarer på, wow, nogle fede sneakers du har. Igen tilbage til 90-10-reglen. 10% er markedet for at købe, 90% er ikke. Jeg ved godt, hvor vi tjener flest penge i forhold til at udarbejde en god marketingfunnel. Så hvis vi ønsker at skalere, så skal vi lave en omkostningseffektiv marketingfunnel, som skalerer, eller snakker til en større del af markedet, så vi er top of mind, når behovet opstår. Og trods homogene produkter, så har vi opnået det her med The Sneakerstore, det kommer vi mere end omkring i det her oplæg. Det andet problem, det var kompetencemangel på paid social, fordi det er fint nok at have styr på, hvordan du skal vinkle din markedsføring, men hvis du begynder at jukse i din opsætning, og begynder at lave aktionsoverlap, altså du byder mod dig selv, så bliver det dyrt for dig alligevel. De havde et superoptimalt setup i Ads Manageren, og selvom de var gode organisk på TikTok, så havde de også kun Meta, hvilket forøger risikoen for forretningen. Hvad sker der, hvis CPM stiger på Meta, altså pris på 1000 visning, så bliver vores køb dyrere, og så har vi ikke rigtig noget eksistensgrundlag længere. Så vi skal ligesom have spredt det her ud, diversificere vores mediemix. Og sidst men ikke mindst, så var de ikke aggressive nok under højtider. Det virker jo super simpelt at tænke, de er ikke aggressive nok under højtider. Men langt størstedelen i e-commerce har 500 bolde op i luften, og de kan ikke finde ud af at gribe nogen af dem, fordi det bliver uoverskueligt. Så de prøvede ligesom at flatline deres budget hen over hele året, i stedet for at lave en konkret strategi til, f.eks. under konfirmation, som vi kommer til at bruge som eksempel i dag, på hvordan kan vi skrue op og gå mere aggressivt til værks i de her højsæsoner. Og for at opsummere det, så har jeg taget den her formular med. Men jeg kunne godt tænke mig, at I lige ikke tager et billede af, men i hvert fald husker. New Customer Acquisition Cost gange livstidsprofit divideret med risiko, det er det, der afgør værdien af din e-commerce. New Customer Acquisition Cost, den skal være så lav som muligt. Det er typisk det første, vi kigger på. Når vi har styr på det, kan skalere vores forretning på det, så skal vi sørge for at få mest muligt ud af vores kunder på kortest mulig tid. Og så skal vi selvfølgelig sørge for, at der ikke er særlig meget risiko forbundet i vores forretning. Så det vil sige, at når vi kun kører på Meta som annonceringskanal, så er der rimelig meget risiko forbundet i vores forretning. Det skal vi diversificere ud. Det så sådan her ud. Når de skalerede adspend, så steg CAC. Det påvirker NCPA negativt. De havde auktionsroll-up i deres ads manager. Ringe funnel, dårlig copy og kreativer, hvilket alt sammen påvirker NCPA negativt. Dog var de gode organisk, så der er et godt udgangspunkt der, og gode trendspotter, og så de Sneakerstore overhovedet helt ind til benet. Så solgte de udelukkende sneakers, og havde alle ikke en ko på Meta. Så det er sådan her, det ligesom så ud før. Lad os prøve at bevæge os videre. Så hvordan kan vi ligesom formindske prisen på nye kunder erhvervet, forøge livstidsprofit og skaffe den her livstidsprofit ind på kortest mulig tid, alt sammen mens vi formindsker risiko. Det kommer vi igennem nu i løsninger, som er det sjove. Og det første vi gjorde, det er naturligvis det, jeg anbefalede jer, ellers så vil det være lidt vagt, det er at definere vores ICP. Det vi fandt ud af her var, at vi har 3 forskellige kundevertikaler. Vi har en kundevertikal, som er 12-18 år. Det er den største kundevertikal. Det er typisk både drenge og piger, mest drenge. Og så er det typisk forældrene, der laver konvertering, hvilket er en super brugbar viden for os at have, når vi skal lave vores markedsføring. Så vil de, og det problem, vi løser for dem, den pain, vi løser for dem, det er, at de gerne vil have den her community-følelse, og de tager typisk inspiration fra influencers, som er trendy i det her publikum. Jeg ved ikke, om nogen af jer kender til markedet lige nu, men sådan en som Luke Lund for eksempel, han er jo han er virkelig populær blandt de her 12-18-årige.
Den anden kundevertikal, den anden største kundevertikal er folk, der er 18-30. Det er typisk, også igen, kvinder og drenge. Køber selv, meget prisbevidste. Man ved godt, når man er på SU, eller når man lige har fået første job, at det her det er et homogent produkt, så man køber der, hvor man får den bedste pris. Og selvrealiseringsaspektet fylder rigtig meget. Det er nogle andre influencers, men det er typisk også det, man tager inspiration fra her. Og den sidste, jamen det er forældrene, bedstemoren, der gerne vil glæde sit barn. De er prisbevidste, men foretrækker trygheden i, at de er ægte, så de vil gerne betale lidt ekstra, hvis de ved, at du er den største, og de kan stole på dig. Markedet, jamen der er mange spillere på markedet på det her tidspunkt, som sælger det samme produkt i mere eller mindre samme prisleje. Der er ikke rigtig nogen, der differentierer sig på det punkt. Første mulighed. Der er ikke nogen retailer, som var på tronen, og så er der stor efterspørgsel baseret efter sæson. Keyword-planer. Hvor mange herinde er familiære med keyword-planer? Prøv lige at få en hånd op. Jeg kan ikke tænke på et værktøj, der er mere eksakt i forhold til, hvordan vi skal planlægge vores markedsføring end keyword-planer. Vi kan vitterligt se præcis, hvor stor efterspørgselen er i et pågældende land, ved at gå ind på keyword-planer og så søge efter sådan nogle ting her. Det her, for lige at snakke om awareness data, det er en solution aware søgning. Jeg ved, jeg skal have konfirmationssko. Jeg ved ikke, om det er New Balance, om det er Yeezy Slides, eller om det er noget helt tredje. Så vi har mulighed for at snakke til folk, før de er købsparate her, og uddanne dem til, hvor de skal købe deres konfirmationssneakers, hvad for en konfirmationssneaker de skal købe, den med bedst dækning, osv. Og indvendingerne var typisk, jamen, og det er nogle kommentarer fra TikTok før, overprice kan man vist nemt sige, er der en, der skriver en indvending, men den er udsolgt overalt. Det skriver Sneakers, så den er ikke udsolgt hos os. Det er den research, vi ligesom har udarbejdet. Det ligesom fortæller os er, folk handler på scarcity, da skoene er fattige og svære at få fat i. De handler på pris, fordi det er et homogent produkt. Det er et produkt, der ligner meget andet, og ingen differentierer sig på deres offer endnu. Hvilket fører mig videre til den spændende del. Udvidelse af mediemix, udarbejdelse af et skalerbart offer og breakdown af vores funnel, og hvorfor de her koncepter, vi har udarbejdet, de rent faktisk virker og kan skaleres på paid ads. Yes. Vi ved fra tidligere, at sofistikering er på level 4, altså vi skal lave et claim, som er det bedre end de andre webshops i markedet. Der er mange spillere, som sælger et homogent produkt i samme prisleje, og vi ved også, at de generelt får smæk for et højt prispunkt, og at den opfattede værdi er ret lav. Til det, når vi skal udarbejde vores offers, som nok er Maslows behovspyramide for e-commerce, nummer 1 priority, det her, så bruger vi den her formular, som er dream outcome gange perceived likelihood of achievement, altså hvad er chancen for, hvis jeg køber dit produkt, at jeg får mit dream outcome, divideret med time delay gange effort and sacrifice. Det er den værdi, dit produkt giver til forbrugeren. For Sneaker Store, der er der stream outcome, at de gerne vil være med på moden. De vil gerne blive en del af community, og det sker typisk igennem en drømmesneaker. Den sneaker ønsker man selvfølgelig at købe af dem, der har det bedste offer, og så ser man jo også gerne, at den holder lang tid. Det er jo en dyr sneaker, der. Perceived likelihood of achievement er stor. Du kan købe en sneaker, og så er du ligesom væk fra det her gatekeeping til at blive en del af det her community. Time delay er close to none. Sneaker er ikke det eneste, der ligesom er med til at udgøre din stil. Hvorfor Sneaker Store også har lanceret et andet brand, der hedder Pelé, så de løser en større del af problemet ved også at sælge tøj lige pludselig. Og effort and sacrifice, som også er vigtigt her. Penge, research i markedet for, hvad der trender. Det er nogle kræfter, man skal lægge i, for ligesom at kunne lave den her og finde ud af, hvad skal jeg bruge mine penge på. Man har ikke lyst til at bruge penge på en sneaker, som ikke er sej, og her mangler man en troværdig kilde at tage inspiration fra. Så vi skal have det bedste offer, og vi skal være dem, der er nemmest at tage inspiration fra, og så skal vi være dem, der er mest troværdige. Det er ligesom vores lønning her. Offeret var før. Sneaker, de skulle købe, typisk en lille smule dyrere end markedet, fordi vi er jo Sneaker Store. Folk, når man snakker om brand, så tænker de altid, at mit brand, det kender alle. Det gjorde de ikke. Efter så ser det sådan her ud. Sneaker, de skulle købe til den billigste pris, plus gratis starterkit med en opfattet værdi af 200 kroner. Så hvis jeg skal gå ud og købe en sneaker, og jeg alligevel gerne vil have den til den billigste pris, plus 200 kroner i starterkit, i opfattet værdi, som kan gøre, at jeg kan passe på mine sneakers, så bliver det en no-brainer at konvertere her lige pludselig. Det er skalerbart. Og framing af starterkit er ikke tilfældigt. Vi vil gerne have nye kunder. Fint. Så hvordan skal vi distribuere vores content, vores mediemix? Sneaker Store var allerede på det tidspunkt vanvittigt dygtig til organisk. Og det betød også, at i og med, at de kun annoncerede på Meta en lille smule på Google, så har de også et kæmpe uforløst potentiale på TikTok, fordi der er så meget trafik derfra, som bare ikke bliver samlet op på. Men de kørte meta-annoncering, og så havde de en god tilstedeværelse organisk, som var det, der ligesom drev forretning på det tidspunkt. Efterfølgende, jamen, så har vi fået udarbejdet en skalerbar Google-strategi, og vi har fået koblet TikTok på som medie, så vi ligesom diversificerer vores annoncekanaler her. Yes. Videre til breakdown of funnel, og også nok en af de sjove ting. Før, der så deres funnel sådan her ud, for ligesom at udskitsere, hvor stor en del af markedet snakkede deres kreativer til før. Det var et midt af funnel kreativ, bottom af funnel kreativ, sat i kontekst med de her forskellige awareness-stadier. Og nu ser det sådan her ud.
Men for lige at give jer en kontekst til, hvad de her forskellige awareness-stadier kan, og give dybdegående viden omkring det. Det kan, det forståelsen af det kan, det er at hjælpe jer med at skrive copy, og udarbejde kreativ og forstå, hvad for en tankegang er det, man har, når man ikke kender jer. Hvad for en tankegang har man, når man kender jer, og hvordan skal vi udarbejde vores kreativer og vores copy efter det. Så lad os prøve at dykke ned i awareness-stadier og sætte det i kontekst med de her forskellige koncepter, vi har for Sneakerstore før og efter. Når du er unaware, jamen så ved man typisk ikke, at man er med på moden. Man sidder derhjemme, og man ved ikke rigtig, at der er mere til livet end at pille bussemand og ikke være med i den her community, som Sneakerstore har. Hvis vi så kan formå at markedsføre igennem organisk, at vi har et community, vi har noget, der er fedt at være en del af, så bliver man problem at være. Man ved, okay, der er faktisk mere til livet end bare at sidde herhjemme. Men ved ikke, om det er stil, fitness, noget helt tredje, man skal gå med. Og her framer vi ligesom sko, og det community Sneakerstore har, som gatekeeper til at komme derhen. Så bliver du typisk solution aware. Så ved du, okay, men stil er den rigtige og nemme vej at gå for mig, for ligesom at komme herhen. Vores mennesker, vi er super doven indrettet, så vi skal ligesom frame det som den nemmeste måde at komme derhen på. Her frames skoen som gatekeeper, og vi kan med fordel bruge social proof i influencers. Du er solution aware, du ved, det er stil. Skal jeg købe tøj, sko, hvad skal jeg købe her? Så skal vi bruge influencers til ligesom at påvirke den beslutning her. Og så bliver du product aware. Lille hack til alle. Hvis du bliver product aware, fordi at Sneakerstore har skabt alt det her awareness omkring, at sneakers det er fedt, så er der ret stor sandsynlighed for, at det er dig, det kommenterer ved. Men når du er product aware, så ved du, at jeg skal have fat i sko. Men her har man allerede 2-3 brands i mente. Og hvem man køber af, det afgøres af, hvem har det bedste offers, fordi det er et homogent produkt. Og offers, ja, det er alfa og omega her. Igen, aware, så ved du, at jeg skal have en Nike Dunk Low størrelse 38,5. Køber du igen der, hvor der er det bedste offer. Så lad os prøve at dykke lidt ned i Sneakerstores kreativer før og efter. Det første kreativ, jeg tager med til her, det er noget, der snakker til sådan et problem aware stadie. Altså du ved, jeg har et problem, jeg vil gerne se nice ud til sommer. Jeg kan faktisk lige give lidt kontekst her. Unaware er typisk noget, der sker organisk. Organisk markedsføring. Fordi specielt når du har sneakers, du kan godt diskvalificere nogle mennesker automatisk, når der er sponsoreret ned i venstre hjørne. Men de fleste ved, at de gerne vil se godt ud til sommer. Så hvordan kan jeg se godt ud til sommer? Det skal vi ligesom prøve at fortælle folk, og det kan vi gøre igennem et kreativt lignende det her. Sommertiden starter om lidt. Det betyder, at officielt ikke ret lang tid til sene sommeraftener, festivaler, koncerter og meget mere. Vil du være på forkant med de perfekte sko til sommeren 2024, så har jeg her en liste til dig med de flotteste sko til sommer. Og husk, skriver du sommer i ordnoten, når du køber sko, så giver jeg dig en gave med de her 200 kroner på min regning. Vi ses. Copyen hedder, bliv klar til sommeren med rabat på eksklusive sneakers. Skriv sommer i ordnoten, når du har fundet dit sæt sneakers og opnår en besparelse på 200 kroner. Og hvis jeg lægger mærke til det, så er det ikke en call to action til en specifik sneaker. Det er bare, at vi har lavet en liste over de fedeste sneakers. Det er nemt for dig. Du skal ikke gøre særlig meget. Du skal virkelig ikke bruge særlig meget hjernekapacitet for at gå ind og finde den fedeste sneaker her. Det vi typisk også gør her, det er at bruge kreativt organisk først. Performer det organisk, så kan vi bruge det i et Spark-regi. Det er både en TikTok og en Facebook-annonce. Så bevæger vi os videre. Så bliver vi solution aware. Vi ved, okay, vi skal have en sneaker, og hvordan kan jeg bedst blive inspireret til det her? Der kunne et kreativ se sådan her ud. I må lige bære over med mig med lyd, men det kommer fra MacBooken. Copyen hedder fuldendt dit outfit med et sæt eksklusive sneakers. Hos Sneakers der har vi prismatch på alle sneakers, gratis fragt retur i hele DK, sørger for sneakers til plus 50.000 kunder er det nu. Grunden til, at der er et spørgsmålstegn over i højeste, det er, fordi der var ikke noget kreativt, som tilsvarer det her før. Så bliver man typisk product aware, ved okay, men nu skal jeg have en sneaker, jeg skal bare finde ud af hvilken. Og hvordan skal jeg lige forklare det her? Når du kører et katalog, så kan det katalog være sådan lidt en joker. Det er lidt et jokerkort. Et katalog, det kan både prospekte, men det kan også fungere som retargeting. I det her tilfælde, der skriver vi, find altid de nyeste og mest populære sneakers på markedet hos sneakerstore.dk. Og når du er solution aware, du ved, du skal have sneakers, så er det bare rart. Jeg kan ikke forklare hvorfor, men forbrugeradfærden siger bare, at de vil gerne sidde og scrolle i det her katalog med de mest populære sneakers. Det skal de bede om. Det er nemt, det er convenient. Hvor copyen før, jamen den hedder, vi har altid nye sneakers på hylderne, få styr på dit sneaker game her. Igen, ikke en USP, vi har lyst til at høre, fordi de ikke har afgjort sofistikering og alle de forskellige ting. Og så bevæger vi os videre til konfirmation. Det snakkede vi jo om tidligere med keywordplaner. Der er ret stor efterspørgsel baseret på sæson. Der kunne kreativt se sådan her ud.
Vi skriver, shop de mest populære konfirmationssko hos The Sneaker Store. The Sneaker Store har prismatch på alle sneakers, gratis fragt og retur hele DK. Det vil sneakers til plus 50.000 glade kunder. Er du konfirmand, non-firmand eller forælder til en, hvis store dag ligger lige rundt om hjørnet? Så se med her. Vi har lavet en liste til dig med de mest perfekte sko til den store dag. Her finder du blandt andet Adidas, Nike, New Balance og meget mere. Og skriver du konfirmand i ordren, når du køber sko, så giver vi dig en lille gave med til den store dag. Vi ses på thesneakerstore.dk. Jeg ved ikke, om I kan huske de forskellige kundevertikaler, vi snakker om, men der var flere forskellige kundevertikaler. Der var forældrene, så var der børnene, og så var der de her, der bare gerne vil have nogle fede sneakers. Det her, det snakker naturligvis kun til børnene, der skal konfirmeres, og forældrene. Hvis jeg lægger mærke til det, så siger hun også i starten, er du konfirmand, non-firmand eller forælder til en? Så vi rammer ligesom de to kundevertikaler her, og det er ikke tilfældigt. Til det, og det er jo også noget, som virkelig også, tror jeg for mange, kan være vigtigt at tage med herfra, fordi en ting er selvfølgelig annoncerne, men landingssiden skal også spille sammen. Til sådan en kreativ som det her, som er solution, og jeg vil gerne finde ud af, hvad for en konfirmationssko skal jeg på. Der kunne et kreativ, eller det her, hvor vi virkelig bare giver inspiration, vi giver værdi, fungerer fremragende. Og så kan man løbende, det kommer jeg til at se lige om lidt, når man skaber værdi, selvfølgelig også lige smække ind, at du kan købe det, og så kan du få et gratis starterpack med, fordi der du får mest værdi ved os. Så vi kan uddanne dem, og samtidig sælge dem, fordi vi giver værdi, de kan godt lide os, og så finder de også ud af, hov, det er også her, hvor jeg får det bedste offer. Yes. Endnu en product aware annonce, den skipper jeg lidt og elegant over, men det er egentlig bare, hvis du ved, du skal have Adidas sneakers, så har vi også lavet specifikt kreativt til det, fordi de sælger godt i den her årstid. Så vil du blive product aware igen, så begynder vi at komme hernede, hvor nu kender de os. De kender os fra organisk, de kender os fra paydats. Nu skal vi have konverteret dem. Der kunne kreativt til sådan noget. Lad os være ærlige. Alle ved, at Slice og Sandberg bliver the shit til sommer. Og hvis du overvejer at købe dem her, eller bare andre sko, så skal du høre med her. Fordi hvis du køber sko ved Sneaker Store i maj, og skriver maj i ordenen, får du en starterkit med, som de er 200 kroner. Den består af 15 sneaker wipes, et par protectors og skotræ. Og nej, det gælder ikke kun med Sandberg og Slice, det gælder ved alle sko. Yes. Så bliver man aware. Nu ved jeg, okay, nu har jeg besluttet mig. Nu har jeg endelig fundet den sneaker, jeg synes, der er fed. Adidas Handball Special Earth Strata. Så skal jeg selvfølgelig finde der, hvor der er det bedste offer. Hvad tror I kommenterer bedst? Vi er vilde med Jordan 4's. Nu siger jeg, antager vi bare, at folk gerne vil have Jordan 4's. Hvilken er din favorit? Vi ses på sneakerstore.dk. Eller shop Adidas Handball Special Earth Strata på thesneakerstore.dk. Inden prisen stiger, The Sneaker Store har prismatch på alle sneakers, gratis fragt og tur hele DK. Leveret til nu plus 50.000 kunder. Shop din favorit her. Det gør den til venstre. Så kører vi, den har vi set i forbindelse med copyen. Så kunne vi finde på at lave en DPA også, og det er så kun til retargeting her. Der vil være en anden copy. Det vi skal huske, før vi lige går videre til næste, det er, at når mennesker køber et produkt, i det her tilfælde sneakers, så er problemet, som vi prøver at forsøge eller at løse, altid større end hvad dit specifikke produkt det kan løse. Vi ved, at folk gerne vil have bedre stil, så hvorfor ikke udnytte, at vi har et kæmpe owned audience organisk, og opsælge / løse en større del af deres pain, som er selvrealisering, for forbedre det her den her opfattelse, de har af sig selv, ved at lave tøjbrands, de synes er nice, og kan identificere sig sådan noget. Så det kunne være, at vi ved, at folk gerne vil passe på deres sneakers. Vi opsælger dem på sneakerboxer, det er sådan en gennemsigtig lille boks. Og så laver vi et brand, som kan supplere Sneaker Store og løse en større del af pain i Prelay Project. Det fører mig videre til, fordi det er jo kreativen er klart det vigtigste. Som sagt, så er det her sekundært, men det er også vigtigt at styre på, for der er ikke nogen grund til at byde sig selv op i annoncepriser. Jeg har udskitseret, hvordan deres struktur ser ud før, men det er egentlig mere sådan en service til folk, der gerne vil have slidesen efter, som en udførlig guide til, sådan her gør du. De learnings, I skal tage med fra det her, er at konsolidere jeres annoncesæt. Der bliver kørt 5 forskellige annoncesæt, alle sammen, eller kampagner, alle sammen med annoncebudget. Det er splittet op, retargeting er splittet op i køn. Vi har 2 trafikkampagner med de samme kreativer i, nogle af kreativerne i hvert fald. Vi har en, der er målrettet køb, som er delt op i piger, mænd og interesse. Det er bare ikke optimalt. Så vi har et fragmenteret setup, hvor vi bruger de samme kreativer i flere af vores annoncesæt. Vi er testet på målgrupper i stedet for kreativer. Målgrupper er et produkt, der er ikke blevet opdateret i who knows how long fra Facebook. Kører bred. Specielt i Danmark, vi er kun 5,5 millioner mennesker. Hvis du kører i USA, så kan vi begynde at snakke interesse og skærme den ind. Og så testede de uden formål, og deres kreativer var meget low funnel, som vi lige har snakket om. Derudover, og det her det er mega vigtigt, hvis du har et homogent produkt, som minder om andre, så kører de udelukkende dynamisk produktannoncer til retargeting, og deres feed design havde intet logo. Ved at ændre det her, og ved at lave den struktur, som jeg kommer til at vise jer lidt,
Plus de nye kreativer, der har vi gået fra en ROAS på 5 til 11, spændtjening på 2.000% og en CPM, pris på 1.000 visning, på 23 kroner. CPM er en meget god indikator for, om folk kan lide det, du laver, fordi Facebook vil gerne skubbe content, som folk interagerer med. De vil gerne have, at folk bliver længere tid på platformen. Hvis CPM den falder, så er det fordi, du laver content, som folk resonerer med, og så har du lykkedes med at snakke til et større publikum, fordi der er kun en begrænset mængde, der er product og aware. Det ser sådan her ud. Det er lige mindre, at vi har 2.000% budgetstigning her, og vi har 2 mindre kampagner. Vi har en, der er prospecting, hvor vi både kører, det er så kampagnebudget, så det vil sige, at den får selv lov til at dele budget ud, efter hvad den tænker, der er mest profitabel. Så har vi et annoncesæt grupperet efter trendende varegruppe, hvor vi tester. Så har vi et winning evergreen ads, altså de ads, der ligesom er valideret, de gode dem her, de skal bare skaleres på. Så har vi en til kampagner, det kunne være konfirmation, hvor vi laver et katalog specifikt til det, som vi kommer til at se lige om lidt. Altså produktsæt, hvor vi bare tager de bedste sneakers, så folk kan browse rundt i det. Et annoncesæt med de specifikke kreativer, så har vi en specifik bare med DPA. Det eneste retargeting, fordi retargeting, det sker på kreativ. Jeg har prøvet at ændre i en copy på et kreativ, og så var frekvensen, som antyder, hvad for publikum du taler til, så ændrede den sig 180 grader. Men det har vi en DPA, det er næsten det eneste retargeting, som vi dedikeret kører for Sneakerstore, det er DPA, altså et katalog. Så tidligere, der blev alle produkter pushet ud under en katalogannonce, og endda udelukkende som retargeting. Efter, jamen, så kører vi både en katalogannonce med alle produkter i, og ligeledes så splitter vi det også op i produktsæt. Så det kan fx være, at vi har en sæsonbaseret konfirmation her, det jeg lige viste jer. Så laver vi et katalog med de sneakers, og så husker vi med et homogent produkt at få logo på. Hvis vi ikke har logo på med et homogent produkt, så kunne folk lige så godt være en konkurrent det her, som pusher det her. Hvis vi har 1 million eksponeringer, så vil vi gerne have, at de ved, at det er Sneakerstore. Så efter der har vi konsolideret setup. Vi tester på kreativer, alt efter hvad der mangler i funnel, hvis det giver mening. Budgetstigning med 2.000%, men 2 færre kampagner end før. Testet med et formål og en konkret strategi på de her kampagner. Og så havde vi en DPA, annonce, katalogannonce, dynamisk produktannonce hedder det, til prospecting og retargeting, og et feed design med logo. Hvilket fører mig videre til vores testing setup. Strukturen, når vi skal teste i sådan et marked her, og det er jo noget, der varierer efter, hvad for en branche du er i. Men det var afhængig af, hvad ved Sneakerstore om markedet, og hvad er data, naturligvis. Der bruger vi noget, der hedder 3-2-2-metoden, og det er sådan en tommelfingerregel, ikke alle sammen kan bruge. 3-2-2-metoden går helt lavpraktisk bare ud på, at I behøver sikkert kigge på det her, fordi det forvirrer nok mere, end det gavner. 3 kreativer, 2 copies og 2 call to actions. Hvis du gør det i noget, der hedder en fleksibel, det er en nyt annonceformat, for Meta lige er kommet med, så laver den en annonce, det vil sige, at i stedet for at du skal have 12 forskellige annoncer manuelt, så laver den en, hvor al læring går ind i. Det, som det giver dig, det er, at Meta lærer 12 gange så hurtigt. Du sparer 12 gange så meget tid, og du sparer 12 gange så mange penge på ikke at teste manuelt. Hvad gør vi, hvis du har et vindende kreativ, vi skal have i vores testing? Den springer jeg hurtigt over. Som du ønsker at tage ind i dit skaleringsannonce uden at miste læring, der går du ind i Post-ID Finder, finder det kreativ fra din fleksible annonce, og så smækker du det ind i det andet. Jeg er klar på spørgsmål efter, hvis folk er i tvivl om det. Og hvis du har et livsstilsbrand, så er det vigtigt, det er bare lige en huskregel det her, at lave din kreativ i 9.16, så de også passer i et 1.1-format. Hvis du kører fleksibel, så er det vigtigt at huske. Og til det vigtigste inden for media buying, optimeringsguidelines. Og der har vi 3 benchmarks, vi går efter. Det er MER, Triple Whale og Ads Manager, typisk. MER står for Marketing Efficiency Ratio. Så det er egentlig bare, hvor meget får jeg ud af en marketingkrone brugt på hele mit marketingbudget. Bureauer, annoncebudget til Meta, videograf, så videre. Hvor meget får jeg omsætning på det? Hvis jeg bruger 10 kroner, og jeg får 10 igen, så er min mere 10. Så det er en sådan holistisk måde at rapportere på. Så hvad sker der backend, hvis jeg gør det her? Der plejer vi at lægge følgende benchmarks, som er et break-even punkt. Hvornår går vi break-even på vores marketingomkostninger? Hvad skal vi som minimum ligge på? Hvad er vores krav? Altså, hvor tjener vi penge? Hvor skal vi ikke under, for at vi i hvert fald har en sund forretning? Og hvad er vores target? Hvad er den optimale verden? Og grunden til, at vi har et krav og et target, er fordi, at de 2 ting, vi vil typisk gerne ligge imellem vores krav og vores target. Lad os bare sige, at dit merkrav det er 4, så hvis du bruger 10 kroner, så skal du have 40 igen. Og dit target det er 6, så hvis du bruger 10 kroner, så skal du have 60 igen. Så vil vi typisk gerne ligge et sted mellem de 2 ting. For hvis du rammer mere target, så kan du skalere profitabelt. Du bruger simpelthen ikke nok annoncebudget, fordi du kan skrue op, og så kan du gøre det kan du gøre profitabelt. Men hvis du kommer ned og skraber overfladen på mere krav, 4, og det begynder at blive uprofitabelt for dig,
så skal du gøre et eller andet for at kunne skalere yderligere. Noget helt andet end i Ads Manager. Triple Whale, og det er lidt til lidt større forretninger. Men Triple Whale har en attribueringsmetode, der hedder Total Impact. Og det den gør, fordi annonceplatform har 2 formål. 1, det er at tjene penge til sig selv. Det er number 1 priority. Og 2, det er at tjene dig penge, så du kan bruge flere penge. Den attribueringsmodel den tager højde for 0 og førsteparts data. Så det vil sige, UTM-koder på alle dine medier, de kan se, hvor kunderejsen den ligesom starter henne. Google de vil jo gerne attribuere så meget til sig selv som muligt, men Google er jo typisk et low-funnel-medie. Det er typisk der, hvor folk slutter deres kunderejse. Så der kan vi se, på baggrund af, hvad folk har svaret på post-survey, altså når de har købt, og så de svarer, hvor du har købt henne, er det Facebook, Google, TikTok. Hvad er vores reelle ROAS? Så vi kan se, at Google den, i stedet for 13,8, så har den en ROAS på 10. TikTok i stedet for 9, så har den en ROAS på 20. Facebook i stedet for 10, så har den en ROAS på 6. Og så kan vi også se, hvor meget vi tjener på nye kunder her. Når vi skruer op med det her værktøj, så kan vi se det instant i omsætningen, fordi vi får noget reel attribuering, og ikke bare noget attribuering, hvor den ene annonceplatform bare vil gerne have, at du bruger flere penge der. Lige et screen capture af, hvordan en post-purchase kan se ud. 25% siger, de kommer fra Google, 22% fra TikTok osv. Og så mixer den det med de her UTM-koder, man sætter ind. Yes. Post-purchase. I kan nok godt huske, at vi snakker om research. Det her, det er guld værd, når vi skal sidde og research. Hvorfor har du købt? Søg på skoene, og de var billigst fra Sneaker Store. Fedt. Så er det ligesom ting, vi har valideret der. EM, fordi jeg vil have sko og fandt jer. Min datters ønskesky, okay, så der er noget ønsker her, og validere vores kundevertikaler. Og så giver den os også et komplet overblik over, hvor meget vi tjener. Og så kan man selvfølgelig få valideret det ved sådan nogen som signifikant, for eksempel. Udover det, så giver den også noget strategisk input, baseret på reel data. Hvor lang tid går der fra den første til den anden ordre? Hvor lang tid går der fra den anden til den tredje ordre? Tredje til fjerde ordre. Det kan vi i hvert fald godt bruge i vores e-mail marketing der. Hvad for nogle produkter skal vi bundle? Det er så lige fra en anden butik, der hedder Consider her. Hvad for nogle produkter køber folk typisk sammen? Og så videre. Og i Ads Manageren, hvad kigger vi efter der? Der har vi 2 metoder at optimere efter. Vi har det, der hedder kreativ diversifikation. Og det er, hvad mangler vi i vores funnel? Mangler vi annoncer til folk, der er problem aware, altså folk, der ikke kender os? Mangler vi annoncer til folk, der kender os? Det kan vi finde ud af ved at kigge på brugt beløb, frekvens, pris per 1000 visning og ROAS. Hvis vi kigger på brugt beløb, frekvens, pris per 1000 visning, så kan vi skelne mellem, om det er en prospecting eller en retargeting ad. Hvis du bruger frekvens ned per dag og kigger, er din frekvens mellem 1 og 1,15. Typisk når jeg kigger annoncer setup, bare en lille afsløring, så er de næsten altid over 1,15. Og jeg siger, jamen jeg laver topfunnel. Det er topfunnel det her. Det er ikke topfunnel, medmindre din frekvens er 1 til 1,15 max på en dag. Så det kan du afgøre det på. For eksempel det her kreativ fra Adidas, som er, det vil så være product aware. Der har vi en frekvens på 1,15, hvilket giver god mening. Det er midt af funnel. Du skal lige finde ud af, om du skal Adidas eller Nike. Og så har vi creative iteration. Creative iteration er egentlig bare at sige, okay, men nu har vi styr på vores funnel, vi har alle de her forskellige annoncekoncepter. Hvordan kan vi gøre dem endnu bedre? Hvordan kan vi gøre de her kreative endnu bedre? Der kigger vi typisk på hook rate, altså hvor mange stopper op, når de ser vores annonce. Hold rate, hvor mange bliver. Gennemsnitlig afslutningstid, klikrate og konverteringsrate. Og der har vi de her benchmarks. Din hook rate, den skal typisk ligge mellem 25 til 30%. Du skal typisk kunne holde dine forbrugere i 50%, minimum 20%. Du skal gerne have en klikrate på 1-3% og en konverteringsrate for dine annoncer på 2%. Det her kreativ, det kan vi lige prøve at tage som eksempel. Glem alt om modulige slippers og vabler, fordi det her er den bedste sko til sommer. Adidas Yeezy Slides. Griner du? Fordi du tog den op, og jeg vidste ikke, du ville tage det op. Vi har Danmarks måske største udvalg af slides, så der er helt sikkert et par lige til dig. Shop dit par på sneakerstore.dk. Du kan se, om du kan finde den billigere et andet sted. Det tænker jeg ikke, du kan. Hook raten på den er 38%, hold rate 71%, klikrate 1,7%, men konverteringsraten er en lille smule lav. Så det eneste, vi kan arbejde med her, det er at sige, okay, men hook rate, den kan vi godt bruge i nogle andre kreative, fordi det fungerer. Det fungerer virkelig der. Men konverteringsraten, den er lidt lav, så hvordan kan vi lave bedre offer på vores hjemmeside? Hvordan kan vi lave en mere tydelig call to action, der gør, at de faktisk har en intent til at handle? Og det sidste, jeg har taget med, før I bliver cross-eksamineret, det er teamstrukturen. Fordi tit, når jeg ser e-commerce, det er jo meget, altså det er jo virkelig væk fra paid social det her, men tit, når jeg kommer ind i e-commerce, så er de rigtig mange administrative medarbejdere. Og intet mod administrative medarbejdere, dem er der behov for. Jeg ser bare tit folk negligerer den her. Og det er den, der er mest leverage i at bygge op som e-commerce. Hvis du er i en scale-up-periode, hvor du ikke er verdens største e-commerce endnu,
så giver det bedre mening at få, fordi du kan ikke, altså du skal virkelig have mange ansatte, hvis du skal have kompetencer fra os, Edition, Shopify og Poettype som e-mailbureau, for at kunne løse det selv. Der skal mange flere ansatte til, end hvad du vil betale os som bureau. Det er først, når du når en vis størrelse, at det giver mening at indsource nogle af de her ting. Så jeg vil anbefale alle e-commerce at fokusere på det, der betyder noget lige nu for dem, og det er at lave masser af content, masser af awareness, organisk og på paid ads. PC der er det Gustav og Sofia, som står for Sverige, og Gustav og Malou, som står for Danmark. Efter, så det sådan noget, lidt en konklusion. Vi er gode organisk stadigvæk, hvis vi vinklede vores markedsføring rigtigt. Vi har udarbejdet et skalerbart offer, skalerbart setup på TikTok, Meta og Google, og skaleret spændt med 2000%. Alle sammen ting, der påvirker vores NCPA godt. Vores livstid den er bedre. Vi sælger nu kunder, opsælger dem på Palais, og vi har et bedre offer, så folk de køber sneakers ved os hver gang. Og så har vi udvidet vores setup med TikTok og Google, så vores risiko er også formindsket. A.k.a. den her e-commerce, den er blevet mere værd. En cross-examination. Jeg håber, at I vil sige lidt til den her. Hvad skal vi gøre, før vi starter vores annoncering? Jeg kan vente lang tid. Vi skal definere vores ICP og udvikle kreative koncepter og skrive copy, som resonerer med dem og kan skaleres. Hvordan udarbejder vi en effektiv marketingfunnel, der bygger brand og skaber kommenteringer og markedsfører til dem, før købsopholdet det består? Uddanne de publikum i, hvad der er fedt, før købsopholdet består, og skabe mental tilgængelighed. Hvad skal vi gøre med vores mediemix? Vi skal diversificere vores annoncekanaler. Mindske risiko. Hvordan administrerer vi bedst vores kampagner? Det gør vi ved at konsolidere dem. Hvad skal vi bygge på for at skabe mest leverage, hvis vi er en scale-up e-commerce? Det er at bygge et in-house team op omkring content. Det er egentlig det, jeg har med for i dag. Jeg håber, at det kan bruges. Hvis I gerne vil have tilslag en slide, så må I endelig sige til, så sender jeg det gerne. Og hvis der er spørgsmål, jamen spørg løs. Jeg bliver her lidt tid efter os. Yes. Vi prøver at glide i gang igen her efter pausen. Det er næsten en hel skam at sådan afbryde alle de der gode samtaler, der er i gang derude, men jeg tænker, at der bliver rig mulighed for det bagefter også. Jeg kommer lige til at stjæle et kvarter, 20 minutter af jeres tid her på at snakke lidt om, hvordan man skalerer til nye markeder. Så når man har brugt Frederiks framework der til at køre, sin produkt ud til alle kunder i Danmark, så kan man kigge mod det store udland. Det har vi blandt andet også gjort med The Sneaker Store, og har hjulpet dem med at entrere i Sverige på Sneaker Store. Det kommer jeg også lige ind på lidt senere i forhold til, hvordan vi har kørt den case. Lige ultrakort om mig, hvis I ikke kender mig. Jeg hedder Magnus. Jeg arbejder her hos Edition, og til daglig der sidder jeg og bygger de her Shopify-løsninger sammen med min fantastiske team. Jeg får simpelthen lov til at være projektleder på det, så har førhen haft meget mere sådan arbejde nede, med hænderne nede i selve løsningen, og har nu fået lov til at være lidt mere strukturerende på de her projekter, vi kører. Og det gælder så altså både designprojekter i Shopify, eller når vi skal migrere folk fra en anden platform over i Shopify. Vi kommer til at lige at tage sådan 4 punkter omkring det her med at skalere til nye markeder. Og vi starter ved den første, som er den her med at lave sig et ROV eller EU-store. Det drejer sig om at få testet et nyt marked af. Og der plejer vi ligesom at sige, at det er de her 4 trin, man lige skal igennem. Test nye markeder er forholdsvis nemt i Shopify, fordi du har muligheden for at åbne et nyt marked nærmest med dags dato. Det du gør, det er, at du kan oprette et EU- eller et internationalt marked. Så med Shopify Markets, som er sådan en, en måde, hvorpå du vinger af, hvad for nogle lande du gerne vil sælge til, så kan du egentlig bare entrere i hele EU i morgen. Det man kan gøre, det er, at man skal, som udgangspunkt, skal man bare lige have styr på sine fragtaftaler, sørge for, at de integrerer op med whatever ordrehåndteringssystem, man nu benytter sig af, og så kan man egentlig begynde at sælge ud til EU. Det vi ser, det er, at vi ofte laver et EU-marked, og så kan man vælge specifikke lande, man gerne vil sælge til, eller man kan vælge at sælge til alle lande. Derudover så skal man selvfølgelig have styr på noget content. Man kan oversætte hele sitet til engelsk, således at folk, der sidder ude i EU, rent faktisk også kan finde rundt på det her, der nu før var et dansk site. Men man kan lave en version af det, som gælder for EU-besøgende. Det er forholdsvis nemt at komme i gang med den del. Det næste er så lidt der, hvor det begynder at blive rigtig spændende, når man så skal til at analysere dataen. Man lader det som regel gå en rumtid, 3 måneder til 6 måneder, hvor man egentlig bare åbnede, og så har man egentlig rigtig mange markeder i gang, så at sige, man har egentlig rigtig mange lande, der kan købe på en shop lige pludselig. Så kan man begynde at analysere dataen, og herfra finde ud af at vurdere og udvælge, hvad for et marked man så synes, det rykker for. Her så vi jo så blandt andet på The Sneaker Store, at det var især Sverige, der var noget ved. Og derefter så kan man så gå i gang med at lave det, vi kalder for et breakout, og satse på et enkelt marked. Det vil egentlig sige, du starter
med at åbne op til EU eller internationalt, selv til hele verden, finde ud af, hvor det er, det fungerer henne, og så breaker du ud og laver en fokuseret indsats på det marked, der nu rykker. Og der kommer vi frem til markets eller multistore. Og det er sådan et spørgsmål, vi tit bliver stillet, fordi at Shopify har rigtig meget out of the box til at køre webshop i flere lande. Og det ligger egentlig nærmest standard inde i systemet. Så har man det hele i samme webshop, backend, og man har mulighed for at sådan rimelig hurtigt at komme i gang. Vi bruger rigtig meget af det her til test af nye markeder, og vi ser, at som oftest, når man så skal have når man så også skal lave den her mere fokuserede indsats på et specifikt marked, så er det, at vi går i gang med at lave et multistore setup, fordi man har større mulighed for at kan lokalisere og diversificere sit setup og content, når man har det i separate butikker. Men vi laver en individuel vurdering hver gang, og det gør vi også, fordi at der er også bare nogle setups, der er så simple i deres opsætning eller deres krav til det, at de godt kan holde sig i en backend, og det er nogle gange det sjoveste. Det her det er Shopify's sådan egen officielle forklaring, jeg har snuppet fra et webinar, de holdt forleden omkring det, hvor de sådan selv sætter op her, hvad det er, der er den store forskel på at køre single og multistore setup, og hvilke begrænsninger det er. Det er noget, der bliver udviklet hele tiden, det her, og de har også lige kommet med en ret stor opdatering til markedet, som jeg kommer ind på lige om lidt. Lige for at tage en case, The Sneaker Store, som egentlig har 2 brands, men samme ejerkreds bagved, der har de Palais Project, som er deres tøjbrand, og så har de Skobutikken, som er sådan deres main brand. Der har vi faktisk 2 forskellige setup i den samme forretning. Så Palais Projects, den kører Shopify Markets, fordi vi stadigvæk er sådan lidt i gang med at teste, hvor det rykker hen, hvad for nogen skal vi fokusere vores indsats på. Og i Sneaker Store, i Sneaker Store regi, har vi så lavet et multistore setup, hvor vi har en separat butik til den danske, og en separat butik til den svenske, for at kunne lave den mere fokuserede indsats. Jeg lovede Oliver, jeg vil sige, at I bare skulle stille en masse spørgsmål, hvis jeg havde dem undervejs. Det glemte jeg, men den får I nu. Der kommer spørgsmål. Ja, fedt. Altså, jeg vil sige, at man skal jo som regel måle op mod den opsætning, man har i hjemmemarkedet, og så se, okay, kan det bære? Der er jo rigtig mange ting, der kommer ind i det, så det vil sige, det er svært at sætte et specifikt tal på, for det vil være en individuel beregning fra kunde til kunde. Det har sygt meget at gøre med, hvordan dine fragtaftaler er strikket sammen. Altså, hvor meget koster det at sende varen til den her kunde i udlandet? Og så også, hvad er det din gennemsnitlige profit på varerne, du sælger, for egentlig at kan finde ud af, om det er en sund forretning. Men jeg vil sige, at det er en individuel beregning hver gang. Det kan jo ikke sådan køre overall. Ja. Men fedt spørgsmål. Og igen, endelig bare sådan stænge op i vejret, hvis der lige er et eller andet, så tager vi det bare, når det opstår. Nå, tilbage til det her. Shopify, de kom lige her i forgårs med 150 opdateringer til deres platform. Og det er super nice for os at sidde med til hverdagen. Det er så også super fedt for alle jer, der har webshop på Shopify i dag. Fordi de går ind og hele tiden udvikler på deres platform. Det betyder blandt andet, at der kom en større opdatering til Shopify Markets. Og det betyder egentlig, at det de gør med Markets nu, det er, at de endnu en gang opgraderer og højner barren for, hvor let det er at komme til at sælge internationalt fra sin webshop, du allerede har i dag. Man kan sige, det den her video lige gennemgår kort her, det er blandt andet, hvordan at man fremover oppe i toppen inde i backend kan sidde og skifte den produktvisning, man har. Nu vil jeg godt se de produkter, jeg kun viser i UK, og så viser den der både produkterne, priserne og alt det direkte inde i backend. Det er sådan noget, man før skulle være ude i andre apps for at gøre. Så man kan se, Shopify sådan helt generelt investerer de bare rigtig meget i at lave det så nemt som muligt for webshops at komme ud til hele verden. Og det her, det er endnu en fed overbygning til det. Sådan andre honorable mentions, så er der blandt andet også kommet noget nyt til checkout. Den opgraderer de på hele tiden. De har i forvejen verdens bedste og bedst konverterende checkout. Også den sikreste, men de kører bare endnu flere opdateringer ud til den. Blandt andet er der kommet det her nu med, at kunden kan få mulighed for at dele deres fragt op i flere leveringer. Så kunden her har fyldt deres kurv med 3 forskellige items. De deler det op i 2 forskellige shipments, fordi den ene, den skal de altså bare bede om, at den kommer først om et par dage. Den gider de kun betale $5 for. Men de her 2 items, dem står de faktisk og mangler lige nu og her, så den vælger de at køre ekspreslevering på. Det er skidesmart, og det gør, at kunderne får en større frihed til at vælge, at jeg vil godt have varen nu eller senere, og også, hvad har jeg lyst til at betale for det. Og så er der kommet, altså, de laver rigtig mange enhancement inden for AI, og AI bliver sådan malet lidt mere ud i deres platform og gør det nemmere for dem i sådan daglige operations. Og jeg har faktisk, jeg tænker, vi prøver, jeg tror sgu godt, vi lige har tid til at tage en lille hurtig demo, fordi så kan jeg lige prøve at vise, hvad det er, den her feature, den kan. Så, fordi den er egentlig allerede live i dag. Hvis vi sidder i vores Shopify backend her, og så går ind under produkter, nu kan vi bare lige, jeg tror, vi har nogle krus eller noget herinde. Så her har vi et produktbillede på det nogen vil kalde en rigtig flot, lækker kop.
Det er jo heldigvis stilbetonet, det kan man jo selv vælge. Men om ikke andet, så har vi i hvert fald en kop her på en hvid baggrund. Vi er stadigvæk direkte inde i Shopify's backend, og så har vi det her tool nu, der hedder Enhance Background. Når jeg så trykker på det, så kan jeg starte med at beskrive, hvad det er, der er på billedet. Så skriver jeg, det er OneMock. Og så skriver jeg, hvad jeg godt kunne tænke mig, at baggrunden skulle være i stedet for. Så skriver jeg place the mock on a table. Og så trykker jeg generate. Og nu går den så ellers bare i gang med at generere billeder, og så går jeg jo lidt planken ud her, fordi jeg er lidt spændt på, hvad den selv kommer med. Det er ikke noget, jeg lige har forberedt mig på det her. Men nu ser vi lige, hvad den kommer med. Den genererer allerede 4 billeder til os lige her on the fly. Og så kan jeg egentlig få mulighed for at vælge imellem, så nu kan jeg bare lige se nogle previews på det. Her har den sat det sådan lidt mere stilistisk lækker baggrund, og her har den sågar sat det på noget, der ligner et lifelike table. Hvis jeg så vælger at sige, at det er den her, jeg gerne vil have, så kan jeg kan egentlig også bare generere igen, eller forbedre, hvad det er, jeg godt vil have den til at skulle have i baggrunden. Nu trykker jeg så bare choose, og så kan jeg trykke done heroppe. Og så burde jeg egentlig have det direkte herude i backend, som endnu et produktbillede. Så det vil altså sige, at vi behøver ikke engang at hoppe ud af Shopify for at begynde at redigere vores billeder. Nu har vi bare med 2 klik og en kort beskrivelse, så kan vi egentlig lave fede produktbilleder direkte i backend. De investerer mega tungt i AI, og det er bare en af de features, der kommer. Der er som sagt 149 andre features derinde, som jeg ikke lige nåede at komme omkring nu, men jeg vil anbefale alle, der er på Shopify, eller overveje det, lige gå derind og kigge, fordi det er bare nice. Hvis vi lige skal prøve at komme tilbage på sporet her, nu blev det sådan lige lidt impro, men lokalisering er det næste step, og den hopper jeg lidt hurtigt over. Sådan der. Når man så er på et nyt marked, eller har valgt at, ligesom at double down på et marked og lave en fokuseret indsats, jamen, så er det jo ret vigtigt at tænke hele lokaliseringsdelen ind i det. Og der er sådan ligesom 3 hovedpunkter, jeg lige kort vil komme omkring der. Først og fremmest så er det super vigtigt, at man forstår sit marked, og det virker jo som lidt som en no-brainer, men der er altså nogen, som entrerer, for eksempel med Sneaker Store, når vi entrerer i Sverige, så lærte vi, at det er sindssygt vigtigt at have Klarna deroppe. Det er ikke noget, man måske lige ved, hvis ikke man har været i Sverige før, eller kender nogen, der handler på svenske webshops. Men oppe i Sverige, der er Klarna vores MobilePay. Så med andre ord, hvis ikke du har Klarna i Sverige, så har du ikke nogen kunder i Sverige. Det er bare sådan nogle ting, man skal prøve at sørge for at holde sig selv ops på, når det er, man entrerer på et nyt marked. Endnu vigtigere er også at forstå de købsmønstre, der foregår på andre markeder. Vi ser blandt andet en tendens til blandt nogle af vores kunder fra Norge, at dem, der har et marked i Norge, der er kunden altså villige til at betale en væsentlig højere pris for varen, hvorimod at i Danmark, der er vi vant til, at det skal være pris, og vi er rigtig sådan prisfokuseret. Og i Norge, der er de nærmest lyst til at betale overpris for den samme vare. Trust er også sindssygt vigtigt at sørge for at få skabt, og i Danmark, der har vi jo stor tillid til sådan noget som Trustpilot og e-mærket, og afhængig af, hvad for et marked eller land du går til, så har de også deres egne sådan lokale, som man skal sørge for at prøve at omfavne. I forhold til sprog, vigtigt at få opbygget selvfølgelig flere sproglag. Det giver næsten sig selv, men der er også, vi ser også en væsentlig større kommentering, når det er, man kan formå at gøre det lokalt. Så hvis man gerne vil fokusere benhårdt på et marked, så vil jeg altså virkelig anbefale, at man får investeret tungt i at få lavet en god proces for oversættelse i et første omgang, men også af nye produkter og tekster, der kommer ind løbende, især hvis man har et varelager, som er hurtigt omsætteligt. Det er bare sindssygt vigtigt, og I kender det også godt selv, hvis I kommer ind på en webshop, hvor det er, at den danske oversættelse er sådan lidt fix, eller der lige pludselig er kinesiske tegn inde midt i en produktbeskrivelse, så sidder I også sådan her og tænker, shit, jeg skal fandme ikke købe herfra, fordi det virker som noget værre noget. Og nøjagtigt det samme gør alle de brugere, som de andre forbrugere i andre lande. Så hvis du rykker til Spanien og har en dårlig spansk oversættelse, men så vil de også sidde sådan her. Og det driver bare konverteringen. Valuta og prisstyring. Igen, lokal valuta, det ser vi altså også som en stor driver for konvertering, at folk får lov til at handle deres egen lokale valuta. Så til en start, når du tester et marked af, fint bare åbne op med euro, så der er kun én kurs, man skal holde styr på. Men når du så double down på et marked, så sørg for at få det omregnet til, at det er deres lokale valuta, de kan tjekke ud i. Fordi det betyder vildt meget for konverteringen. Og så lige en ekstra fodnote til den. Der er jo mange, der gør det her med, at når man så laver sig en ny marked, så laver man lige valutaomregning automatisk, fordi man har måske 2.000 produkter i sortiment, og det er lidt tough at skal kravle dem alle sammen igen og sætte en individuel pris for markedet. Når man laver den her automatiske valutaomregning, så skal man bare lige være opmærksom på, hvad det er, man godt kunne tænke sig at tjene på varerne i udlandet, men også 2, på sigt, når det er, man begynder at lave kampagner, at man skal kigge ind i at få lavet noget mere markedsregulering, altså baseret prisstyring. Og det lyder sådan super nørdet, men det korte eksempel er bare, hvis du har en kampagne, du kører i Danmark, og du kører med automatisk valutaomregning på dine danske priser til Tyskland. Hvis du så kører en kampagne i Danmark og sænker priser med 40% på et helt sortiment,
Og så fordi du køber automatisk valuta, så vil den også sænke priserne i Tyskland. Men det er ikke sikkert, at du behøver at sænke din pris i Tyskland, fordi der sidder du måske ikke lige nu og ranker op mod en konkurrent, eller har behov for at køre en kampagne. Så det er ret væsentligt at sørge for at skille de ting ad, i hvert fald i forhold til prisdelen. Til sidst så vil jeg lige kort komme omkring sådan nogle af de andre mere lavpraktiske ting, som der er væsentligt lige at tage højde for, når man er i gang med den her proces i forhold til at rulle ud. Og blandt andet told og moms, DDP har man mulighed for at sætte op i Shopify og integrere over med sit VMS-system eller der, hvor man har sin ordrestyring. DDP er en forkortelse for Delivery Duty Paid, og det betyder bare, at når man som kunde kommer til checkout, så har man mulighed, eller kunden får lov til at betale importmomsen i checkout. Det vil sige, at dig som webshop-ejer skal sørge for at have de rigtige papirer, have de rigtige informationer på produkterne, og sørge for, at det er integreret rigtigt over til jeres ordresystem. Men så betyder det faktisk, at du sparer kunden i den anden ende for at få et dejligt brev fra PostNord om, at der ligger en importopkrævning, og at deres varer ikke bliver fjernet eller bliver releaset fra tolden, før de betaler de der 40 kroner i told og de der 120 for at PostNord de sender et brev. Det kan du faktisk spare dem for, hvis du sætter det der korrekt op. Integrationer i ERP også væsentligt holde styr på, især hvis man begynder at købe ud i et multistore setup. Hvilke integrationer har vi, der ligger uden omkring webshoppen, som vi skal snakke sammen med? Er der et produktdata, der kommer fra et ERP og skal skydes ind? Og så sidst, men ikke mindst, VMS og lagerstyringen. Når man laver 2 shops, for eksempel i et multistore setup, så er de jo som regel ikke bundet sammen på lagerdelen. Så derfor skal man sørge for at have noget lagerstyring, der connecter ens shops, eller opgradere til et VMS-system. Og det gjorde vi faktisk med The Sneaker Store. Der havde vi, inden vi begyndte at satse hårdt på markedet i Sverige og skalere forretningen, så vidste vi, okay, der var ligesom behov for at få styr på the basics. Og det er egentlig også en klar anbefaling herfra til andre, der går og drømmer om gerne vil skalere. Sørg for at ligesom have basen på plads. Det havde de ikke før, men det har de fået nu, fordi vi har opsat et VMS, som egentlig bare er et lagersystem, og som ligesom Shopify er lavet som en e-commerce webshop platform. Den har lagerstyring i sig, men så er det her lavet, hvor det udelukkende er lavet omkring lagerstyringsdelen og indkøb og fulfillment. Det, der var væsentligt for dem at få struktur på, det var både deres varemodtagelse og deres pakke og pluk. Og det vil sige, i dag så, førhen, der havde de egentlig bare papkasser, der kommer ned på lageret. Åbner det, så ser de, hvad er der i den, og så smider de det ind på en hylde. I dag, der laver de det som en indkøbsordre. Det vil sige, når de har bestilt varerne, fordi det hele tastet ind, så de kan se, når varen kommer, så scanner de den stregkode, der er på fragtlabelen, og så kan de se, hvad den her ordre skal indeholde. På den måde kan de så også se, hvis det er, at leverandøren, hvilket de ofte gør, glemmer lige at smide et par sko med i den her papkasse, og så kan de sørge for at lave en refund på den. Så de minimerer altså også deres svind på deres produkter. Det gør de også i pakke- og pluk-processen, fordi det hele det kører på stregkoder og håndscannere. Så det vil sige, det er faktisk fysisk umuligt at plukke den forkerte vare og sende den forkerte vare afsted til kunden, fordi det bliver kontrolleret hele vejen rundt i processen. Derudover så effektiviserede de også deres hverdag på en masse andre punkter, fordi at de før var meget sådan afhængige af en medarbejder, Lasse, deroppe, som vidste, hvor alt stod på lageret. Og hvis Lasse ikke var på arbejde, jamen, så vidste de andre ikke rigtigt, hvor fanden de skulle gå hen for at finde de forskellige sko. Og så betød det, at deres effektivitet delte bare med 50%, for nu skulle de rent faktisk til at gå rundt og lede efter varerne. I dag der får de bare direkte på den terminal, de render rundt med, for at vide, hvad for en hylde de skal gå ned til, scanner varen, plukker og sender den afsted. Så igen, det er bare for at sige, at det her fundament det skulle på plads, før det var, vi ligesom var klar til at lave skaleringsdelen. Jeg tror egentlig, det var faktisk alt, hvad jeg lige havde at byde på for nu. Så jeg ved ikke, om nogen har nogle spørgsmål eller et eller andet. Ja? Nej, det er sådan, den der lige viste der for eksempel, den er bare available nu for alle plans. Men det er meget, det kommer meget an på den enkelte feature. Fordi så er der nogle ting, de lancerer kun i USA, så er der nogle ting, de kun lancerer for Shopify Plus betaler og sådan noget. Men det vi ser til gengæld generelt, det er, at når de lancerer noget på Plus, så ender det med at prale nedad. Så over tid kommer de ned. For eksempel Shopify Flow-appen, den automations-app, den starter med at kunne være tilgængelig for Plus, og nu er den tilgængelig for alle. Så de starter som regel deroppe, og så kommer det på sigt. Men jeg vil anbefale, hvis I er på Shopify, at hoppe ind og kigge på deres editions. De har en hel landingsside til det, hvor I kan se videoer og gennemgang af alle de nye features, der er kommet. Og så kan man også gå ind. Nogle af dem er jo releaset nu, nogle af dem kommer senere, så der kan man sådan signe sig op til at få at vide, hvornår de kommer de andre. Jeg tror, vi skulle snakke med Frederik, men ja, man kan sige, der er jo selvfølgelig flere måder at se det andet på.
Men jeg tror ofte, man vil have en eller anden form for godt feeling med det, i forhold til at kigge på, ligesom I bruger jeres framework til at se, hvor mange forbrugere har vi reelt i vores målgruppe. Og hvis du har et godt styr på din målgruppe, du ved, hvor meget du har i omsætning, så kan du ret hurtigt ligesom begynde at lave en ligning ud af, hvor meget det er markedet. Jamen, jeg kan se fra Tobias dernede, at vi er også ved at rende på tiden nu, så for at overholde og respektere alles bagkant her, 11.25, så tænker jeg, at vi runder af. Men jeg bliver hængende hernede lidt, hvis der er nogen, der lige har lidt opfølgende spørgsmål. Tusind tak, fordi endnu en gang deltog i formiddagsfokus. Det var en fornøjelse at have her.